IKEA i et ord? Der er ingen fordomme. Der er masser af mulighed for at flytte sig. Bare fuld power på. Det er en møbelforretning, der handler om så meget mere end møbler. Lige da jeg startede, der tænkte jeg, hold da op, jeg kan se masser af muligheder her. De mennesker, der arbejder her, det der gør dem specielle, det er helt klart den store diversitet. Altså, dengang jeg startede, der tænkte jeg egentlig ikke så meget over, hvad jeg ville. Jeg tror, man i IKEA kan komme alle steder hen. Man skal bare være villig til at tage chancer og tage ansvar. Og ikke være bange for at tage udfordringer op. Altså, have gå på mod, ikke? Her kan jeg arbejde over hele verden. Det er ret vildt. Jeg har klart mange ambitioner. Det er derfor, jeg er her. Så længe jeg udvikler mig, så bliver jeg her. Her er der plads til mennesker.